Hej, jeg vil gerne snakke lidt om muskler, og vi kan se heroppe, at der er en, der løber i vandet. Og så er den zoomet ind på hans skulder, hvor der sidder musklen her. Og hvis vi zoomer mere ind på den, så kommer vi ind til muskelfiber, og der hvor der er en ring under, der kan vi se, det er et muskelfiberbånd, hvor det er blevet zoomet ud her. Og der kan vi se det der stykke, der går herfra. Det er sakromer, har jeg skrevet. Og her, der forbinder man. Der er masser af tråde, og lige her, det består af proteiner, som er det blevet sat sammen med. Og inde i cellemembran er cellen, der er en cellemembran, som er udenom hele cellen. Og der er også mitokondrier, og det leverer energi til cellerne. Og det laver så sammentrækninger. Det var det hele. Håber, at det er godt nok, Lise.